Nej, Ped. Hej. Hej! Smil til hinanden. Hvordan min ven? Hvad hedder du? Lise Bente. Jeg hedder Per. Goddag. Hej. Det er sammen. Skal vi hente nogle sodavand og sådan noget? Det må du godt. Har I lyst til det? Yes. Det er god idé. Det er det. Hvad så, gamle Svend? Du er da stadig jo. Giver du en sodavand, Ja, hvis der er flere derovre? ja. Kan du prøve at lade være med her? Nå, det er bøjeklæk. Kunne du tænke dig at købe en? Nej. Hvem var det? Fuldjule. Hvad laver du? Jeg er i gang, jeg er bilen. Jeg er på ferie her lige Du nu. kan ikke gøre Tom. Men jeg er i gang i hunden. På ferie? Nej, det skal du ikke gøre. Så knækker du bare en tand mere. Hold nu kæft. Hvad fanden skal jeg sige? Ja. Er du på ferie? Ja, for fanden. Hvad fanden vil du, jeg skal sige? Grøn sweater på. Ja, men det Det er al den der sentimentalitet. Hvad er der galt i det? Det skulle ikke til at holde ud. Det er da dejligt. De er da søde, og de Søde. Ja. Søde, hold kæft, du har ikke fattet en skid noget som helst. Hvad er det, jeg skal fatte? De kommer på besøg, og de kan godt lide at være her. Hvad er det? Det er et kamera. Hvad skal du med det? Jeg tænkte på, om man kunne tillade sig at tage et billede, måske. Et billede? Vil du tage et billede af dem? Skal vi sætte os måle knolden på dem og tage dem ned i kælderen og gasse dem? Det er da fedt, lad os da tage et billede. Det er bare ærgerligt, at vi ikke kan få generne med på billedet, ikke? Det er Henrik, han har et kamera. Tror I ikke, han må tage et billede af jer? Jo. Jo! Kom her, vil du ikke holde ham i hånden, så bliver han utrolig glad. Okay. Hvor er I gode alle sammen. Bortset fra dig, Henrik. Du skal også smile. Han kan smile. Jeg med i billedet. Nej. Men nej,